Velkommen til 6. etape i det års Tour de France, og vi kommer på lige fra starten af signalet, og det her det er billeder fra middagstid, hvor rytterne drog afsted ud på dagens 196 km. Og det var ikke nogen helt stille start for nogle af løbets favoritter. Her den nye mand i den gule førertrøje, og her LeBlanc, der giver løbet frit, og igen i dag, ja, der blev der stort set angrebet fra start. Og der er et styrt her, og det er netop det styrt, som er interessant. Det er meget svært at få et overblik over, hvem der er involveret. Men med nede her, ja, der var altså Lance Armstrong. Første gang, at turens helt store favorit var nede i asfalten. Og her ser vi US Postal-rytterne, der kommer op på cyklerne igen. Og med det samme blev alle sendt ned for at passe på kaptajnen. Og Armstrong, ja, han blev så kørt tilbage igen. Så en dramatisk start på turen, eller på denne etape her. Og en etape, ja, hvor flere forsøgte sig i starten at køre væk. Det tog noget tid, ikke som de tidligere etaper, hvor man kan sige, at første mand, der stak, næsten kom afsted. Her har vi netop Lance Armstrong. Han ser rimelig upåvirket ud. Men de seks her, ja, de kom altså så afsted, og det er med CSC Kurt Asle Arvesen, som er blandt de seks, som er afsted. Og de øvrige, ja, det er Fletcher fra Fassa Bortolo, det er Angulvang fra Cofidis, det er Bertolini fra Alessio, og det er Mark Lotz fra Rabobank, og Carlos da Cruz fra Frances Deschaux. Men endnu en dag, endnu et udbrud, og endnu en gang CSC repræsenteret. Ja, det er virkelig stadigvæk det samme tegn fra CSC, altså en stor aggressivitet, en stor lyst til at være med i alt, hvad der foregår, og som vi hørte, at Bartoli havde også været ude i meget tidligt, nogle få kilometer efter. Kurt Asle Arvesen, ja, han kigger lidt til siden, rynker lidt på næsen, 2.14. Måske er troen ikke så stor endda. Asle Arvesen tilbage i feltet sammen med Bertrand op lige præcis der. Slut med 2 kilometer igen. Vi skal have spurten, massespurten. Så ja, vi er inde på den sidste kilometer. Og der er styrt. Der er kæmpe ophold i feltet. Det bliver brækket midt over. Jeg ser, rytter nede her. Venstre side. Og den CSC rører dernede af Jens Voigt. Jens Voigt er styrtet for CSC. Total splittelse, men spurten kommer op alligevel. 500 meter op ind til mål. Rytter fra Ragt. Boonen og Sabel sidder med helt fremme. De sidder tilbage. Sabel forsøger at komme ud, men ser ud som om han bliver lukket. Agitoer, det er Kirsibu, der bliver stoppet. Fuldstændig stoppet derinde. Tom Boonen sidder med helt fremme. Skal det endelig lykkes for Boonen? Han kæmpede, mens de var i Belgien. Men også Stewart O'Grady kommer. Tom Boonen træder igennem. Hondo forsøger ud på siden. Det bliver Boonen, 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 Tom Boonen sejrer. Endelig lykkes det for Tom Boonen. Det har vi respekt for. Men lad os så lige komme tilbage og se, hvad der skete hernede. Kæmpe styrt. Og det var, som vi var inde på i det sving, der ramte inde på den sidste kilometer. Lance Armstrong bliver trukket i mål. Den dramatik, vi ikke ønskede os. Og det er mange rytter, der har været i mål. Jeg tror, at der har været nede. US Postal, folkene kigger ned af bentøjet. Sastra kommer rullende ind her. Jakob Pihl, heldigvis med smil, taler med Perron, ser ud til at være sluppet fri. Men de bliver jo som smidt i mål. Happened because people were already on the ground when I came.
And yeah, I just tried to limit the damage and brake, but yeah, we were all too fast because it wasn't a downhill. So, you know, I brake down maybe to, I don't know, 20, 30 kilometers an hour. So I still crashed or run into the crash, and then I did a complete loop. I landed on my head and I really squeezed my neck together. So it's a really sore and stiff in the moment. But yeah, except that, I'm not too bad.